for at opfylde det største ønske. Bare kom med. Ej, hende der lige, hun er altså bare mega irriterende. Ja, jeg kan ikke holde hende ude. Hvad synes du? Ja, hun er da irriterende. Okay. Må jeg sætte mig her? Hvem tror du, du er? Skal vi ikke ind til dine egne venner? Nå nej, du har jo ikke nogen. Jamen, super. Tak for det, Anton. Sammen med hende. Hun er ikke noget værd. Ja, lad os tage ned i byen. Okay, jeg skal bare lige sige det til Lina først. Nej, glem hende. Kom. Hvordan er din dag som populær så hvad? Det var ikke ligesom jeg havde regnet med. Nå, vil du så have lidt gamle liv tilbage? Kan du gøre det? Ja, selvfølgelig.